Lille blev grundlagt tilbage i 1946 og har i dag mere end 30 butikker i Danmark og også butikker i Tyskland og i Sverige. Bettina, vil du fortælle mig lidt om, hvad I har at byde på til den store dag? Ude i vores butikker, der har vi simpelthen alt til den dag, hvor man skal giftes. Vi har de helt enkle kjoler, vi har de helt store skrud. I dag der har jeg 2 rigtig flotte modeller med, som viser noget af det nyeste inden for vores 2011-kollektion. Her har vi simpelthen en corsage, hvor vi går ind og viser figuren i kjolen, hvor det kommer lidt længere ned, og hvor vidden kommer her i lag på lag. Herinde under der kan vi se, hvordan kjolen bliver holdt ud af skørter. Og her kan vi se ligesom bag til, hvordan slæbet det ligger, hvor vi har detaljerne her, hvor vi har nogle flæser, der ligger, som er med til, når vi går op ad kirkegulvet og får en fuldendt. Ryggen den er rigtig fint lavet med, hvor vi har snøreliv, og det gør, at vores pasform sidder altid 100% på vores brude. Vi har også, hvis vi vender bruden igen, alt inden for smykker og tilbehør til kjolen, sådan at det hele matcher fuldendt. Vi har hårsmykker, øreringene, der passer, og smykkerne er lavet sådan, at de passer både farvemæssigt og stilmæssigt til vores kjoler. Herovre ved siden af, der har vi en kjole, hvor der er en halternæk, som også er meget inde at se i modebilledet lige i øjeblikket. Og det sidste nye er også, at nederdelene ligesom er lidt mere puffet i nederdelene, hvor det igen giver en anden effekt, hvor vidden først kommer efter hoften. Igen kan vi se, at vi har smykker, vi har øreringe, og vi har halskæder, som passer. Tasker har vi. Sko, som også er et rigtig stort tema, hvor vi sidder her, der passer og matcher i farven til kjolen. De tanker, som er rigtig gode at gøre sig, inden man skal ud og kigge brudekjole, det er, at man har kigget nogle kjoler igennem, og man ved, hvad det er, man godt kunne tænke sig. Måske kigget i nogle brudeblade og valgt nogle kjoler ud. Så booker man en tid inde hos os, og der sætter vi så 2 timer af til bruden og gør rigtig meget ud af inde i vores loungeområde, at bruden føler sig godt tilpas. Så dem, der er med, de får en lille kop kaffe og et lille stykke chokolade, sådan at stemningen er rigtig god. Og så tager vi de her kjoler frem, som bruden har fundet ud af, at hun kunne tænke sig at prøve, og så samtidig har vi jo selvfølgelig vores input med til, hvad der gør, at bruden kommer til at se absolut smukkest ud på den dag. Og det fuldender jo hele billedet, at vi har alt tilbehørt til kjolen. Hvad ser vi her? Her ser vi jo en af vores favoritkjoler, hvor bruden rigtig godt kan lide den. Vi har en enormt flot kjole, som har en rigtig, rigtig god pasform. Den har en lille smule pynt på, og alligevel er meget, meget enkel, som tiltaler de fleste. Det romantiske er tylden, der ligesom kommer ud her i siden, hvor vi ser, at der er strøget let med perler, og bagtil har vi et lille slæb. Og der har man også lidt frit valg på alle hylder, og man synes, at man er til det mere romantiske og skal have det lange slør, eller det er bedre at vælge et lidt kortere slør, alt efter hvad man er til den dag. Og ved siden af, der kan vi jo se, at vi har et herresæt, som også er rigtig populært. Vi har meget til vores mænd, til gommen og til brudebørnene derinde, hvor man kan se, at matchene er vestene, sådan at faren og den lille brudgom, de kan matche sammen den dag.